og så må vi jo lige slippe det her årtusind et lille øjeblik. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kender Sjælland? Ja, over til venstre på Sjælland, der ligger der en sø, der hedder Tisø. Vest for Tisø, der ligger et gammelt vikingkongesæde, der hedder Store Fuglød. Syd for Tisø ligger der en lille by, der hedder Haldenslev. Og mod øst, der ligger en by, der hedder Sæby. Og i Sæby, der byggede Esbern Snare den første Sæbygård. Og han døde der i 1200 cirka 8. Denne her historie, den starter i Haldenslev for præcis 801 år siden på dagen i dag. Det var en dejlig sommerdag, måske endda bedre i denne her, ved var bedre i gamle dage, det ved vi alle sammen. Og oppe i himlen, der ja, var herre og Sankt Peter, de havde ikke så meget at lave lige den dag. Og, der var det med smeden i Haldenslev, de lokale kaldte ham den sorte smed. Og der var nogen, der mumlede noget om, at det kunne have noget at gøre med en aftale dernede. Han var faktisk fandens god til at smide. Og det skulle man jo lige kigge på deroppe fra. Hvad var det nu lige, der foregik? Og der var ved at blive bygget katedral i Kalundborg. Den skulle man jo også lige se. Så var herre og Sankt Peter, de tog Jakobstenen ned. Og det er sådan, at den går ned. Det ved jeg ikke, men det ved jeg, fordi nu bor jeg derovre, og jeg har studeret de gamle sagn. Den går ned på bakken, lidt øst for Sæby. Og der gik de ned, og så gik de igennem Sæby, og til Haldenslev. Og i Haldenslev, ja, der var det let at finde smedjen, fordi der var jo kø foran. Der stod bønder, der skulle have skudt deres heste. Der stod en væbner med et brækket svær. En anden væbner med en bulet og blodplettet rustning. Den skulle rettes ud, og så skulle den passes til, så arvingen kunne bruge den. Jo, det gik festligt til i gamle dage. Og så var herre Sankt Peter, de kom og så på køen. Jeg ved ikke, om I har set det ved et busstopsted. Der er nogen, de kommer bare lige. Og så står de forrest. Død irriterende, man har stået og ventet i 25 minutter. Ikke? Og så lige pludselig, så er man nummer 4 i køen. Hvor herre kunne det der trick? Så lige pludselig, så stod han bag, ham og Sankt Peter, de stod bag ham, der stod forrest, fattigbonden, nede fra heden, ned mod Høng. Han testede at tabe den sko, og den skulle skoes. Og da han gik ind, jamen så fulgte de bare med. Hvad laver I? Sagde smeden. Om bag køen, I springer over. Det gør man da ikke her. Jamen hør nu her, tag det nu roligt, sagde vor herre. Jeg kan jo se, køen er lang, og du har travlt, og jeg mener selv, jeg er helt færdig til at smide. Jeg kunne da måske hjælpe dig lidt. Dig? Nu ser man lidt klein ud. Ja, men der er jo også noget teknik i det, og det skal nok gå. Nå, ja, den næste måde at slippe af med dig på, det vil være at lade dig lave en prøve. Vil du være prøve at se, smiden bunden der, han skal have skoet sin hest. Den står udenfor, og se, du bare går i gang. Og så ser vi, hvordan det går, og så kan vi snakke ved bagefter. Tak som byder, sagde vor herre. Og så gik han ud til bondens hest og knælede ned og tog højre forben af op på skulderen. Gik ind i smedjen. Op på armbolden med det, den gamle sko af, pas nye sko til at skære hår og alt det der. Og pænt sømme. Og ud og sat benet på. Det var både hurtigt og effektivt. Lige så med venstre forben. Og med højre bagben, venstre bagben, det tog lidt længere tid. Fordi det var der, hvor hoven var lidt skæv, fordi skoen var faldet af. Og så er der sådan lige lidt mere, og der skulle måske smides lidt ekstra sko, et eller andet. Men hurtigt og effektivt, den hurtigste skoning af en hest nogensinde i den smedje. Og smeden kiggede over på ham. Det er en ny teknik. Det har jeg aldrig set før. Altså, jeg mener dog ellers, jeg er smedet over alle smede, men det der, ja, det var dog imponerende. Men ved du hvad, det her, det er Vestsjælland. Og jeg ved ikke lige med bønderne herude, om det der med ny teknik, om det er noget, der går an. Så ved du hvad, kan du ikke komme igen en anden gang? Han skulle bare have ham ud af døren, inden han skulle betale ham, ikke?
Og bunden, ja, han kom til at betale. Skoene i et stykke hest. 3,5 skilling. Sådan var det. Og han talte jo op den stakkels bunden, og når han fik de 3,5 skilling. Og... jamen det var da sjovt, der var der penge tilbage i bunden endnu. Det var da, det han ikke, han vidste ikke, han havde så mange penge nok, men det klager man jo ikke over. Og da han kom ud til sin hest, ja, den var der blevet lidt blankere i pelsen, og ribbenene stak ikke helt så meget ud. Og bunden trak af med sin hest, og kom hjem og fik pløjet, og så fik de noget at spise, så det var jo fint. Smedet gik i gang med køen, og var her i Sankt Peter. Ja, de skulle jo op til Kalundborg, hvor Esmond Snares børn var i gang med at bygge kirken, som Esmond havde påbegyndt. Den skulle bygges færdig til minde om dem. Selv er jo deres far. Og ja, det så da meget fornuftigt ud. Pæn rummelig kirke og smalle vinduer, som sådan set også kunne bruges som skydeskår. Altså, man vidste jo aldrig, der var jo meget med sørøver dengang. Så det var da meget godt tænkt. Og så på hjemmevejen, de gik jo lige ned igennem Store Fugle ydersiden af Tissø. Det er rigeste bundland i Danmark. Det er forland, hvor landets største guldfund, 2 kilo, er lavet. Det var ikke over i Jylland, det var der. Det var rige bønder. Og ind igennem Hallenslev. Og da de kom til smeden, så sad smeden. Hovedet i hænderne. Der var ingen kunder at se. På forpladsen, der lå der, hvad der lignede en stridshest. I en sø af blod, med ikke nogen ben, og så lå der 4 skoede ben i en bunke. Det var til at se, hvad der var gået galt. Ja, det siger der. Det siger der, sagde smeden. Altså, han fanden, det er med strøget mål, han holder over. Jeg skulle være smeden over alle smede, og det du gjorde, det kunne jeg jo ikke engang. Det er simpelthen for galt. Og nu er de jo rent alle kunderne, og hvad skal jeg gøre? Jeg er færdig som smed. Og her på egnen, og tag det nu roligt, kom ned på jorden, sagde vor herre for anden gang den dag. Det går over. Alle kan have en dårlig dag. De skal nok komme igen, de kunder. Men hvis det er sådan, hvis nu jeg skulle hjælpe dig, du kunne for eksempel få 3 ønsker, hvad skulle de så være? Jo, nu skal du høre. Ham, jeg beder sætte sig i den stol. Han sætter sig ind, og han bliver sættende, til han får lov til at rejse sig. Ham, jeg beder kravle op i blommetræet ude i haven. Han kravler op og sætter sig på grenen, og bliver sættende, til han får lov til at komme ned. Og endelig, du kan se den her trådepunkt, jeg lavede som lærling. Ham, jeg beder kravle ned i den. Han kravler ned i den. Og bliver i den, til han får lov til at komme ud. Det var ret usædvanligt, sagde vor herre. Jeg kan ikke huske, at jeg umiddelbart har hørt sådan nogle ønsker før, men det skal da ikke komme an på det. Du har dem. Hvad er meningen? Sagde Sankt Peter. De der Peter, de kan sgu ikke holde deres kine. Hvad er meningen? Du skulle have bedt om adgang til himmeri og syndernes forladelse og det daglige brød. Og så bliver der sådan noget pjat, du kommer da ikke ind derop på den måde. Så. Jeg har vel også lidt, der skulle have sagt derop. Peter, vi går hjem. Og det gjorde de så. Ja. Der gik nogle dage, og så... ja, ham der smidte ned i høen. Og kæft, hvor var han dyr. Ej, det gad man da ikke. Så var der en anden oppe i Store Fugle, men han kunne jo dårligt nok ramme armbolden. Så hvordan skulle han da overhovedet ramme et søm i en hestesko? Ej, det var der tur, man skulle da gå op og få skoet sin hest. Jamen, så var der jo kun den sort smed i Hallenslev. Så kunderne kom igen. Men var ham lidt var? Fordi han havde jo forløbet sig en gang, men man ved jo ikke, om det sker igen. Men så længe det går godt, så går det godt. Nu ved jeg ikke, om der er nogen af der har prioritetslån eller andre aftaler med overordnede magter af forskellige natur. I kan eventuelt skal I lige lugte, om de lugter svor. Men der står jo gerne noget småtrygt. Og det, der står i aftalerne dernede, det er efter et vist tidsrum. Så hjemfalder man til husgerning og fyrbødertjeneste dernede.
Og den tid kom jo, da kontrakten udløb. Det var nemlig rigtigt, der var truffet en kontrakt. Smeden skulle være smeden over alle smede i 7 år. Og så skulle han ned og hjælpe fanden. Og den udløb en eftersommerdag. Og ja, så kom fanden. Gående fra øst. Han havde lagt det ret tidligt på ærendedagen, fordi der skulle nå mange ting den dag. Og han kom jo i en støvfrakke, som nogenlunde skjulte halen. Støvler, som skjulte klovene. Og ikke mindst en stor uformelig hat, som synes han selv skjulte hornene helt godt. Nå! Er du klar, smed? Vi skal afsted nu. Jeg mangler lige det her søm. Der mangler lidt på det. Jeg skal bare lige smide hovedet på det. Jeg skal bare lige stå hovedet på sømmet. Men ved du hvad? Sæt dig ned og slap af. Det tager kun et øjeblik. Og det stakkels søm, ja, det kom jo over på æsen, og det kom over på armbolden, og der blev hamret, og der blev banket, og der gjort ved, og det larmede. Og smeden sagde, ej, det er der. Altså, det må i hvert fald ned ovenfra, det der jern. Det er jo simpelthen så over. Det er jo ikke der med at gøre. Nå, men lave skatte. Ved du hvad? Det tager lidt længere tid, end jeg havde regnet med. Lidt længere tid. Ja, men ikke så meget. Bare en 4 års tid, så går det nok. Det var fandens ubehageligt for fanden. Han var faktisk ikke fandens tilfreds. Og det blev til en ordveksling, som jeg ikke vil skildre af hensyn til eventuelt følsomme sjæle. Men smeden sagde til sidst, ved du hvad? Nu har jeg smedet ret længe. Og jeg har taget susen for ørerne, og jeg gider ikke din lang. Du har gjort 2 ting. Du kan blive sættende der, stille og roligt og vente i 4 år. Eller du kan gå hjem og komme igen om 4 år. Hvad vil du? Fandens valg. Hvad er det nu lige fandens valg? Ja, det er jo ikke det bedste valg. Det bedste valg, det ville jo være at få smeden væk, men det havde han ikke. Så må han vælge mellem 2 dårlige valg, og det mindst dårlige valg, det var faktisk at tulle hjem og komme igen. Så det gjorde han. Og ja, de 4 år gik. Næste gang så var fanden lidt smartere, fordi han var blevet forsinket sidst, og det var ikke så godt, så nu havde han lagt det sidst på ærendeturen rundt omkring på Sjælland. Han kom til smedien Vestra, igen i sin støvfrakke. Nogle støvler, der bliver de var efterhånden lidt skæve, det var med skam og melle og sin hat. Nå, smed, bliver du færdig med sømmet? Ja, hovedet er på. Prøv at se, det er pænt lige. Det skal nok blive godt. Men jeg mangler lige at smide en æg på det. Det tager kun et øjeblik. Men ved du hvad? Jeg kan se, du er helt støvet. Du ser træt ud. Blommerne er modne derude. Krav du op i blommetræet og få dig nogle blommer. Tak som byder, sagde fanden. Det var da rart. Der var nogen, der var pæne ved ham. Så det gjorde han, og han satte sig derop. Og han tog godt for sig af blommerne, og snart var der ikke så fandens mange blommer tilbage. Hvordan går det, smed? Er du ved at være klar dernede? Nej, altså, det er svært at have med at gøre det. Ja, det er meget, meget hårdt. Det må være faldet ned ovenfra. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det her. Men det tager ja, måske lidt længere tid. Nå ja, okay, det tager måske nok 4 års tid. Men ved du hvad, du sidder jo meget godt deroppe. Nå, fanden var ikke helt tilfreds. Og det endte jo med, at fanden måtte træffe fandens valg, nemlig at tulle hjem og komme igen om 4 år. Så det gjorde han. Det gjorde meget godt for smeden. Der var stabilt kundegrundlag der. Der var jo fæstning på den ene side af søen, og rigebønder på den anden side af søen. Hvad vil du mere som smed? Men den dag kom jo, hvor de 4 år var gået, og nu gad fanden ikke det pjat. Han stod der med klove og horn og rødmose og stank af svovl. Så smed, nu skal du afsted. Nu går den ikke længere. Er du klar? Jamen, jeg er færdig med sømmet. Det sidder lige oppe, og det gik helt fint. Der er lige en ting. Forstår du, jeg snakkede med Dejnen forleden. Dejnen? Snakker du med sådan nogen? Ja, jeg mødte ham. Og han sagde, at du kan gøre dig lige så stor, du ville. Og så ravede han jo altså allerede op på loftet. Eller du kan gøre dig lige så lille, du vil. Har det sin rigtighed? Det har sin rigtighed, sagde fanden. Jeg kan mange praktiske ting.
Ja, jo, men forstår du, nu skal du høre. Det drejer sig om sølvmønterne, du ved. Jeg skal jo have sølvmønter med til færgemanden. Ja, det ser jeg gerne. Jeg har måttet lægge ud en del gange, og det er så svært at få pengene hjem igen bagefter. Jo, men ser du, jeg har lavet den her trådpunkt som lærling, og der ville jeg have tænkt mig, det skulle de i. Men jeg er jo bange for, at de skal falde ud. Og der var det, jeg ville spørge dig, om ikke du kunne gøre dig lille og kravle ned i den. Og så lige kigge efter indenfra, at den er tæt. Rigtig seng. Gider du vaske op? Plænen skal slås, hækken skal klippes. Alle de der trivielle ting. Fuldstændig åndssvage anmodninger. Man gør det bare for det letteste. Så er det flot. Og så kan man komme videre. Så fanden blev fandens lille og kravlede ned i trådpungen. Og smed en to trådpungen over på æsen med den, og så pumpede han ellers godt til trådpungen. Og fanden var godt rødglødende og kålhvidglødende over på armbåden, og så fik fanden ellers den fandens store tur med smedhammeren. Jeg ved ikke, om der er nogen her, der tror, at man kan stå fanden ihjel med en smedhammer. Nej, det går ikke. Men desværre, det kan ikke lade sig gøre. Men man kan gøre noget andet. Man kan give ham modpine, og det fik han. Han fik susen for ørerne. Og man kan gøre ham måske en lille bitte smule bange for, hvad skulle det her ende med? For det var ligesom, der var noget i spil, som ikke helt passede til den forestilling, han havde af, hvordan det skulle gå. Når du piver! Jamen nu skal du høre, jeg har et tilbud til dig. Du kan blive på den. Så smider jeg på dig hver dag. Det er godt at holde sig i form, så har man godt præcis slag og en god rytme. Og det er jo vigtigt, når man er smed. Eller du går hjem og kommer aldrig her igen. Det gode valg, altså det mindst dårlige valg, fandens valg. Jamen skam og melde, det var jo, at han måtte jo gå hjem. Så kunne man tro, at historien er forbi, men det er den ikke. Nu starter den. Fordi, ja, tiden gik jo, og det gik jo godt med smedien, han lå jo godt sted med kunderne og så videre. Og så, når man bliver ældre, der er ikke nogen her, der er der, men på et eller andet tidspunkt, det har jeg hørt, det skulle være sådan, så kommer der et tidspunkt, hvad er der egentlig på den anden side af bakken? Hvad sker der bagefter? Og dejen havde jo fortalt om, at hans vævus, der bare gik til evig tid mellem himmel og helvede, det havde smed jo ikke lyst til. Kunne han nu komme ind dernede? Eller havde han skræmt ham for meget? Og hvad med derop? Altså godt nok havde chefen sagt, at han havde noget at skulle have sagt. Men dørvogteren havde sagt, du kommer sgu da igen. Smeden var jo ikke typen til bare at gå og ruge over det til evig tid. Han var handlingens mand. Så en dag efter frokost, så tog han smedeforklæde, hængte op på sømmet, det er søm. Kiggede sig om i smedien. Jamen, der var der egentlig meget pænt, altså, ja, der var der ikke noget, der ikke var færdigt. Der var lige ploven til Johannes, men Johannes vidste, han kunne hente den efter klokken 4. Og det var på Vestjylland, når den var betalt, så der var jo ikke noget der. Så smedet gik derfra. Mod øst. Op ad den første bakke. Op ad den anden bakke. Og ind forbi der, hvor gravbøren havde gravet, og hvor han selv havde gravet den døde hest ned for at skjule den. Og der mødte han den lille træder nede fra høn, som gik med de der små skridt indendørs, man skal gå med. Du ser mig noget bleg ud, skrædder. Har du ikke godt? Nej, det er forfærdeligt. Det er rent forfærdeligt. Altså, hvad skal det ende med? Men jeg snakkede med præsten i sidste uge. Han sagde, at hvis det kom dertil, så skulle jeg gå herud, og så skulle jeg gå op ad den første bakke, op ad den anden bakke og ind over marken. Og der ville så stå en perlemost i, og den skulle jeg kravle op af. Og når så jeg kom op til perlemorsdøren, så skulle jeg banke på, og så kunne jeg nok godt komme ind. Det mente han, fordi han havde lagt et godt ord ind for mig, for jeg havde altid lavet hans kraver så pænt. Nå! Jamen hør nu, jeg bestemmer ind til himmeriget. Så siger det sig selv, så den anden vej, stien dernede af, det er jo den, der går til helvede. Øjeblikskrædder, jeg skal lige snakke med fanden. Det kan være, vi ses, man ved jo aldrig. Ja. Og smeden, han gik jo ned ad bakken.
Så gik han igennem Åbosen, så gik han igennem Tårernes Dal, han kom til Helvedes Forgård, gik igennem den, og kom til Helvedes Bord. Det var Helvedes Sølle. Altså egentlig med det humør, han var i, ville han have banket på med hammeren, men det tog han sgu ikke. Det var aldrig gået godt, det har han ikke holdt til. Så forsigtig med en knytnæve. Og en lille lue listede op. Og en lille røde mos i djævel sad derinde og kiggede ud til ham. Der kom sky af svår, som var det fra et DMI-lokomotiv. Hvad vil de? Har de en tid? Har de en henvisning? Tid? Henvisning? Jeg vil snakke med fanden mere. Ja, det kan alle ved at komme og sige. Det kan man ikke sådan uden videre. Man skal stå i bogen. Ellers kommer man ikke ind. Jamen, hør nu her. Det kan jo ikke passe. Fordi, jamen... Nej, men sådan er det altså. Sådan er det her. Det andet, det gør vi altså ikke i. Det skal gå efter reglerne. Hør nu her. Gå ind til ham og sig, at smeden står derude. Ja, ham smeden. Ja, ham op fra Halsted. Jeg ved godt, de kalder mig den sorte. Jeg har hørt det. Ja. Er jeg ham der med essen og ambolden og blommetræet og stolen? Så husker han mig, han ville så gerne snakke med mig sidst. Så kommer han nok og siger, at jeg skal. Ja, det er nok den ældste, der måske være med dem på. Og så hørte man de små skridt fortabe sig i helvedes indre. Og derindefra lød der et brøl. Hvad der blev råbt, det kunne han jo ikke høre udenfor. Men alligevel han kunne høre, hvad der var blevet råbt. For pludselig, så gik folk i gang med at svejse hængelåse på indersiden af porten. Og det lød som, der blev dynget en stor kedel op. Beskeden var klar, det var nok ikke der, han kom ind den dag. Så var der kun derop. Ellers så måtte det nu gå som at have svæve, så det havde han virkelig ikke lyst til. Smeden gik til. Gennem Helvedes Forgård, gennem Tårernes Dal, gennem Åmosen. Det er en meget lang strækning, men de var i god form dengang. Og op ad bakken, og ind forbi der, hvor gravlåren havde gravet, og hvor han selv havde gravet stridshesten ned. Ej, han kunne lige nå perlemorsigen. Og han greb fat i den, der begyndte at kravle op ad det. Og når han kiggede ned, tre skridt under sig, så forsvandt den. Det var virkelig sidste øjeblik. Kunne han nå det, kunne han nå det, kunne han nå det? Ja, porten var åben. Nej, nu luk, nu, den begyndte at lukke. Han nåede det aldrig. Men hammeren havde han jo med. Og den kastede han, og den satte sig i beknep i døren. Så døren til himmerig kunne ikke lukkes. Der er ingen, der ved, hvad der skete. Der er simpelthen ingen, der ved det. Men det er så heldigt, at vi finder alle sammen ud af det. Der er to muligheder. Smeden er der, hvor vi kommer hen. Eller han er det andet sted. Det var den historie. Tak skal I have. Tak. Det var en skarp slutning. Det er en pænt tak. Ja, ja.